Nå, vi har de her porttelefoner, som er totråds eller til netværkskabel. Og de skal vandsættes, før de må sættes op på væggen. Hvis man kigger på den her udgave, jeg har sat på her, så har jeg gjort det, at i bunden af den, der har jeg sat vores termostat, især med varmelæmet. Det kan man få i 12 volt og i 24 volt. Og det har jeg så kørt parallelt over, i det her tilfælde forsyningen til min LED her, bare for at have noget lys på. Men den skal selvfølgelig køre på totrådens eller kategori 5'erens egen strømforsyning. Der må man lige vælge det varmelæme, der passer til. Så når det er monteret herinde, så vil den tænde, når det er 4 grader, og holde den fugtfri. Problemet er så bare, at med den konstruktion, der er lavet her, der kan vandet komme direkte ind i elektronikken og ødelægge den med tiden. Så derfor så skal vi gøre noget ved at få den fugtsikret. Så hvis jeg lige gør det til at starte med, at jeg sætter den her på igen. Sådan der, og sådan der. Så nu har jeg lavet en murstensvæg så godt jeg kunne, ud fra hvad jeg havde. Det vil sige en CNC-fræser. Og så et stykke 3 spånplade i her tilfælde. Så det må vi se, om det ikke kan imitere det i hvert fald. Jeg starter selvfølgelig lige med at masse det af. På en murstensvæg kan det jo godt være en udfordring. Skal ikke bare sige det og gøre det helt til stenen. Men hellere tape end ingen tape. Fordi ellers så er det sådan set over det hele sådan her. Silikone fugtfri. Jeg skal lige sige en gang, at jeg har efterladt et gab mellem væggen og porttelefonen. Hvis man kigger her, hvis jeg lige snupper den af en gang. Så hvis man kigger sideværs på den, så kan man måske se, at jeg har et gab her imellem selve den her ramme, der er, og så bundpladen. Det har jeg gjort, fordi så kan jeg få materiale ind imellem væggen og min aluminiumsoverflade herover. Hvis ikke jeg havde gjort det, ville det næsten være umuligt at få noget materiale ind bag i. Derfor har jeg ikke lavet den her været plan med væggen. Nå. Så lader jeg lige på der. Og så skal jeg have min regnskygge af. Den skal først monteres efterfølgende. Det er jo så dejligt, når det er indendørs og på et drejebord. Der er lidt mere luksus på drengen med at kunne sidde og vride det. Så hvis jeg lige kigger i posen her, så skal jeg så have monteret de her 4 skruer. Her oppe i top og i bund. Sådan. Så tilsvarende i bunden. Sådan. Nu sidder den fast, og så kan jeg sådan set godt gå hen og montere mine regnskygge. Jeg har valgt nogle rustfri skruer til regnskyggen i stedet for, fordi efter nogle år, så er de skruer, der følger med,
De er kun LC behandlet, de bliver ikke pæne med tiden. Så. Og så en tilsvarende over den anden side. Så når jeg har gjort det, så det er vigtigt, at jeg lige skubber den her sådan, regnhætte ud. Fordi lige nu giver det jo et gab i forhold til bagsiden herover. Så jeg skubber den lige den her vej fremad. Og så skal jeg sådan set bare maske min porttelefon af. Så lige en til. Lige for den her kant med. Og så og slut den der. Sådan der. Så er den sådan set lukket af. Og så kan vi påføre vores silikonefugmasse. Og der har jeg taget en mørkegrå her til lejligheden. Læg mærke til, at jeg ikke vil fuge den nede i bunden, fordi jeg har simpelthen behov for at kunne tillade at give den luft i bunden. Hvis man gerne vil være fri for insekter og den slags, så kan man jo eventuelt sætte en porøs svamp i for eksempel, eller hvad man nu lige har, som, hvor det kan ånde igennem, uden at det giver problemer ad over. Sådan der. Og så kan jeg sådan set bare være frisk her og bruge noget almindelig sæbe, så jeg slipper for at få det ud over det hele. Og så ellers bare køre her. Få det godt ned omkring fugene. Og så hele vejen rundt. Det var en gang. Og så giver jeg den lige en gang til. Således. Og så kan vi sådan set tage det af igen. Det man sådan set bare skal tjekke sig her bagefter, det er, om det er, at det fugemateriale, man har givet den, det er kommet helt ind her omkring murstenen i mit tilfælde her. Om de er blevet skubbet helt ind, der er påfyldt. Så derfor er det vigtigt, at når man påfører sit materiale,
at man skubber i bund, og ikke bare giver den sådan et par millimeter, sådan så det virkelig kommer ind omkring enheden.